sange nu. Jeg mødte Mark til guitar i 7. klasse ude i HC. Vi var omtrent 4 på holdet, det var ikke særlig mange. Men lige pludselig så forsvandt det efter en gang eller to, så ved jeg ikke, hvor han blev af. Men så fandt jeg ham igen i 8. til teater og spansk, og der blev vi rigtig gode venner. Og jeg vil sige, efter vi begyndte at hænge ud sammen, altså Sigurd og Mark og mig, så er du blevet en rigtig stor nørd. Ja, du har fået den samme musiksmag som os, hørt den samme musik, og så vil du også spille WoW sammen med os. Det er sådan et nørdespil. Men det er vi stoppet med at spille nu. Ja, Mark. Vi har gået til teater i 2 år sammen, og musical. Og vi begyndte at tale rigtig sammen andet år i teater. Det var lidt ærgerligt, men jeg er glad for, at vi kom til at tale overhovedet. Og jeg synes, vi har... Jeg ryster. Jeg synes, at vi har oplevet rigtig meget sammen, selvom vi ikke har været venner så lang tid. Vi har for eksempel kunne lide de samme piger, og vi har drukket sammen 2 gange, og faktisk den eneste, som jeg har drukket noget rigtigt, jeg ved ikke, om det siger noget om dig. Men du har altid hjulpet mig, når jeg sådan har drukket meget af noget, og det er jeg glad for. Vi har lavet Jackass sammen. Det er lidt for sjovt, men jeg kan huske en gang, hvor vi gik hjem fra musical, hvor vi så fandt sådan en kviklivvogn eller sådan noget, køkvogn på vejen hjem, og så kørte vi hinanden lidt, og så sagde han, at vi ville køre mig ned ad en bakke, som vi tæt på, hvor jeg bor. Og han lovede at holde mig, men så gik han slip på mig, og så kørte jeg ind i kanskje, og fik den der kviklivvogn henover mig. Rigtig kammerat. Han gjorde det samme med mig. Vi har startet band og lavet 3, hvor at vi mangler noget udstyr, og så må vi blive lidt mere aktive. Der er lidt dogenskab lige nu. Mark, kan man bare sige noget? Ja. Du siger, at vi mangler sådan noget udstyr, ikke? Det vil sige, at hvis I har noget udstyr, så må I godt give det til mig. Og så han har brug for en sangstemme og en mikrofon, som er brugt. Sangstemme! Der er sådan en lille ting, jeg vil nævne mere, det er, at der var på et tidspunkt, hvor at, vi gik sammen på vejen hjem fra musical igen, hvor du gik og blærede med, at du havde mødt den her nye pige, som gik frem til sin Tanja. Og du gik og sagde, at du havde kysset med hende, og så nogle uger senere, så var I rigtig sammen med jer, så kostede du det hele og sat, og at du havde løjet og sådan noget. Hvis Sigurd var en bitch, ville han hedde Esmeralda. Du har oplevet en dårlig og god sidder, Mark, og jeg vil lige nævne nogle af de dårlige. Du er ekstremt selvglad. Det kan jo også være okay, men nogle gange kan det godt blive lidt for meget. Du er en meget dårlig vinder. Meget dårlig. Det indgår ordfodbold. Så ved jeg det. Ja. Jeg ved ikke, om det er ærgerligt sådan noget, men... Jeg tror, du rører vildt hårdt hver 50 minutter. Og så kan du godt komme til at røbe hemmeligheder, når du er blevet lidt fuld.
mange gange. Ja. Nej, det kan det jo ikke være. Vil jeg gerne nævne nogle gode sider om Mark. Du er utrolig modig. For eksempel til Sigurds konfirmation. Midt i maden, så sagde du, jeg skal lige lave en tale til ham. Så fik du lige hurtigt bare sådan en tale sammen, på der næsten var 5 minutter. Det var meget fedt. Og du har nemt ved at score. pigerne, det er lidt svært med. Men utrolig selvsikker. Det er bare skrevet, at det var en god ting. Jeg har både godt og dårligt. Ja. Sådan lidt forskelligt. Og så en utrolig god ven, fordi at du vil ødelægge en rigtig god aften til en anden ven for at hjælpe ham. Altså, det var fordi, vi var ude for noget her i lørdags, hvor jeg kom til at drikke mig lidt smule. Og så Mark, han var så flink, at han så til mig resten af aftenen og ikke rigtig drak noget. Mens jeg bare gik rundt og havde det sjovt sådan. Ja, hvad hed hun? Ingen kommentar. Ja. Det var nogle af de gode ting. Det var ikke særlig mange. Så er det jo bare. Jeg har gået og prøvet de bedste ting frem. Vi spurgte dig selv. Hvad de gode ting var, fordi du ikke rigtig kom på så meget. Det er rigtigt, Mark. Vi elsker dig. Det ved du, du siger også godt. Ja, det har du sagt til mig. Det var mens han var rigtig fuld og helt sygt gik rundt med Mark. Jeg elsker dig. Overdrivelse fremme. Det var det, han sagde til din konfirmation. Så jeg heller ikke kunne ikke blive sagt det. Det er fint. Vi elsker dig, Mark. I don't know.